Vi har været så heldige at så få en af de mest populære Adora-vogne ind som brugtvogn. Det her det er en årgang 2011. Det er en Adria Adora 613 HT, og det er den med det store vinkelkøkken hen i forenden og enkeltsengene og stor badeværelse. Jeg synes bare, vi skal prøve at tage ind og kigge på den. I 2011 der kommer de alle sammen med glasfiber side og glasfiber tag, så der er glasfiber hele vejen rundt på den model her. Det er jo standard med alufælge, som man ser her også, ikke? Også med en fed indretning. Det store vinkelkøkken, masser af bordplads hele vejen rundt. Der er komfur i den, ikke? Også 3 gas plus og gas bag ovnen her, så der har man altså virkelig køkkendelen her. Der er selvfølgelig håndvask med kold og varmt vand og så videre. 90 liters køleskab. Det er egentlig okay, synes jeg. Man kan jo tage fryseboksen ud, hvis man har behov for mere end det, der er her i. Og vælger man at lægge fast med den, så har man jo typisk et køleskab ude i forteltet alligevel. Så jeg synes egentlig ikke, det gør noget. Så er det egentlig bare federe at så have noget mere bordplads herinde, i forhold til at have et stort stående der. Rundsidig gruppe herinde i midten. Stort bord sammen med en lille sofa lige over på den anden side. Plads til fladskærm. Eventuelt herover under varmeovnen, det er en 3000 watts ovn, også fint nok til den her størrelse vogn. 2 enkeltsenge og klædeskabene heroppe på siderne, som man kender fra Adria. Og der er nogen, der kan lide det, og andre, der ikke bryder sig så meget om det. Men jeg synes egentlig, det er fint nok, at man kan have sine ting hængende herinde, uden at skal have det helt store sat op. Hen i bagenden, stor badeværelse, separat brugskabine. Der er selvfølgelig brugsarmaturer og så videre her. Håndvask og vaskearrangement og kassettetoilet. Og der føler man også, at der er lidt mere albuerum, end der er et traditionelt toiletrum, hvor man ligesom er klemt lidt inde her. Ikke? Så det giver faktisk en rigtig god fornemmelse. Den her vogn den er monteret op med en fuldautomatisk mover. Der er et 3 meter fortelt med til den også. Og den koster den nette sum af, skal jeg lige hen og se, jeg kan faktisk ikke huske det, den koster 134.900 kroner. Og der får man altså en stor vogn, enten til at lægge fast med eller til at køre med. Og den skal simpelthen opleves. Kom og kig.